Jamen der sker det i 2013, at i starten af sæsonen, at jeg er ude på en privatbane, vi er ved at bygge mig og en del kammerater. Og så springer jeg, så et af hoppene, der springer jeg for kort på, og lander ind i doblen, og lander forover og slår mig ret meget. Prøver at rejse mig op, det kan jeg ikke rigtig. Så mærker jeg en rigtig kraftig summen fra begge mine fødder, hvor jeg tænker, at hvad sker der? Og vi kommer ind og på sygehuset og lige får det tjekket og sådan lidt, og det begynder at gå op igennem benene, og jeg begynder ikke rigtig at kan mærke mine ben. Og der begynder alvoren at gå op for mig, at det er måske ikke bare for børn det her. Så jeg kommer der ind på sygehuset, og de får taget en masse billeder. Og der sker det, at jeg får at vide, at jeg har brækket den væsentligste knogle i begge ankle. Så voldsomt, at den faktisk de er knust. Så de kan ikke rigtig skrue det sammen. De ryster det lige på plads lidt, og ligger det, som det skal ligge. Og så sætter fødderne, som de skal sidde, og kører noget gips derpå, og så får jeg at vide, at jeg skal sidde i en kørestol i 4 måneder. Det er nogle lange 4 måneder. Og jeg kommer op af den kørestol, og skal ud og lære at gå igen. Praktisk talt. Og der igennem, der sker, at det første mange måneder, det er intensiv genoptræning hver dag. Så der er sket det i min begge ankelled, at jeg har fået en nerveskade. Jeg mangler noget brusk i begge fødder, så det er nogle smerter, at jeg har hver dag, og jeg vil altid have, har jeg fået at vide. Så det er noget genoptræning, der har været ved, og vil altid være ved. Jeg gør det stadigvæk i dag, for jo stærkere mine fødder er, jo stærkere er jeg. Og jo mere cross skal jeg køre. Fremtiden, hvad den skal bringe, at vi forhåbentlig ikke bliver skadet igen. Så skal den bringe, at vi har det pisse sjovt.